Jeg tror, det bliver en god kamp. En svær kamp. Vi får 100% brug for fansene i sådan en her kamp. Men det går godt med truppen. Vi får banket noget positivitet ind i truppen hele tiden. Og vi tror 100% på, at vi kan gå ind her og vinde den her kamp.